Du har fri, og du har lyst til, at der skal ske noget. Du kan enten gøre det, du plejer at gøre, eller du kan spørge dine venner, om de ved, om der sker noget spændende i byen. Men hvad med alt det, dine venner ikke kender til? Tænk, hvis der var en tredje mulighed. Det er der nu. Spørg byen. Spørg Rumble. Du kan spørge byen, hvad der sker i morgen aften, lørdag eftermiddag eller når som helst, hvor som helst. På Rumble er det nemlig folk fra hele byen, der inviterer dig med til fest. Eller til vinsmagning på den lokale café. Eller til jazzfestival. Eller til hygge og rundbold i parken. Ingen er for store. Ingen er for små. Du kan samtidig se, om dine venner også skal med. Eller du kan som den første foreslå et helt nyt sted, I kan tage hen. Du kan også selv invitere. Så har du en begivenhed, som folk bare burde kende til, så kan du nemt og hurtigt invitere andre i byen til at komme og være med. Log dig ind på rumble.dk og se, hvad byen inviterer dig med til. Så kan det være, at den sædvanlige fadøl bliver til en hyggelig vinsmagning på den lille franske restaurant, eller at den comedy night, du arrangerer, får helt nyt publikum.